Kan det tænkes sig? Det starter op igen. Så. Du fortæller videre her, at vi kom fra, at han havde hørt om, at man kunne komme derned og dyrke sukkerroer, eller være med i marken. Jeg ved at arbejde inden for landbruget, og det meget hurtigt, så fik jeg et job som afløser for gårdejere dernede, bønder dernede, som nogen, han blev faktisk gårdbestyrer for på nogle gård, hvor selve gården, altså manden, var død, og så stod konen tilbage tit og ofte og havde brug for en, der kunne klare det. Det gjorde han vist nok 2-3 steder, og herunder der løber han ind i en kvinde, Kirstine, vi senere taler om, og de finder sammen, og de gifter sig. Men det var jo ikke så heldigt mere at have sådan at jeg forstod det, et helt par til at være i spidsen for sådan en gård. Og så kigger han, hvor han eventuelt kunne komme ind til byen og fortsætte som snedker måske. Selvom han ikke havde nogen svendebrev. Og der kommer han så netop til Maribo med Kirstine, og de flytter ind i et af de små rum i det her væveri. Det var sådan lidt om det starten på det. Ja, fordi vi har jo ikke hørt så meget om mormor. Nej. Men efter at de har fået Vera, som er vores ældste søster, så dør Kirstine af kræft, og far gifter sig så med en pige, der hedder Johanne Marie Rasmussen, og de får 3 børn sammen. De får Lis og Axel og mig. Ja. Og der er det særlige ved det giftermål, at det skyldes, at da Kirstine bliver syg, så bliver hun ret hurtigt så syg, så hun bliver indlagt på Rigshospitalet. Diakonissen. Diakonissen i København. Og så synes jeg, at familien, Kirstines familie, at de må hjælpe Anders Bach i Maribo. Og der kommer så tanken på en pige, at en af de unge piger i familien, der hed Johanne Rasmussen, og hun bliver så sendt. Okay, hun er simpelthen i familien? Yes. En kusine eller? Ja. Jeg tror, hun var en niece. Ja, et eller andet sådan langt. Ja, okay. Men hun var i familien, og det var god skik dengang, at der hjalp man hinanden med, og så godt man nu kunne. Og Johanne kommer så og hjælper Anders Bach med at klare de daglige, og da så Kirstine dør, så gifter de sig. Ja. Fordi the show must go on, og sådan var det. De kunne forhåbentlig godt lide hinanden. Og det er jo også i øvrigt på grund af hans kendskab, Ulfeld, eller Ultoft, eller hvad det nu var, det der grevskab, det lå ikke så langt fra vildmoserne, hvor der var udbredt tørvegraveri. Og derfor så kendte han til, hvordan man gør. Hvordan man hele tiden kunne med bruge tørv. de ting, han havde lært. Det var meget sjovt. Ja, det er han store evne til. Efterhånden så fik han så købt hele området, og han lavede et stort værksted, også et slibeværksted, med store slibemaskiner, vandret og lodret, der kunne slibe glas, og han lavede dem alle sammen. Man kan jo sige sådan set, at vores far var lidt af en opfindertype. Ja. Fordi han fandt jo sådan set ud af, altså han lavede blyindfattede ruder og sådan noget, men han var allerede på forkant med termoruder, som han øvede utrolig meget med ud på værkstederne. Desværre hver gang, at der skulle holdes en, altså man skulle passe på, eller man skulle ind til København og se, om det kunne holde på det der pres. Ja, så kunne det. Så sprang det for ham. Men han var egentlig sådan forløber for det her med termoruder. Nu skal vi lige nå at høre noget mere om, fordi det kan jo blive bedre ved. Ja. Hvad gik du til for nogle ting, mor, da du var barn? Jamen... altså efter skole, hvad lavede du så? Jamen altså, pæne piger, de lærer at danse.
som min mor sagde, du skal lære at danse, du skal ikke have det som jeg. Da jeg var barn, jeg måtte ingenting, og jeg skulle altid sidde på en bænk og kigge, og jeg var så bange for, at der var nogen, der kom og bød mig op, for jeg kunne ikke danse. Du skal lære at danse, du skal lære at gå til gymnastik, og så skal du lære at brodere og sy, for det gør pæne piger. Yes. Så jeg kom til dans, jeg gik til akrobatik, og jeg sad henne hos en broderidame en gang om ugen og lærte at sy fladsyning og hardangersyning og hulsøm. Men ikke noget med klaver. Du kan da godt spille klaver jo. Jo, så var der jo det, at vi havde et klaver derhjemme, og min mor syntes jo, at vi skulle spille. Ja. Skulle lære at spille. Så jeg gik til klaverspil ude hos fru Nygaard, ude på Vesterbro. Og det gik også meget godt, men jeg har åbenbart ikke været flink nok til at øve mig, for ellers så var jeg aldrig... ellers så var jeg nok kommet lidt længere end Fyr Elise, som jeg spillede til afslutningen, for der var nemlig en gang om året, der mødtes man nede på Olsens Hotel. Og dem, der gik til spil hos fru Nygaard, de sad op på scenen og spillede et stykke, mens alle forældrene de sad nede i salen og kunne klappe bagefter. Og jeg glemmer det aldrig, men 3 gange startede jeg på Fyr Elise og slog forkert på Det var ikke rart. Nej. Så det var ikke særlig rart. Men kunne du spille klaver, Axel? Det troede jeg ikke. Axel ville hellere spille fodbold. Ja, og jeg spillede så... Jeg fik sådan en harmonika i stedet for, som jeg spillede på. Men jeg gik også til klaverspil, men jeg hos fru Nygaard, men den der ældre dame var ikke særlig skal vi sige, interessant at blive undervist af, så det holdt jeg op med igen. Men jeg kan da godt spille lidt på klaver. Og hvad så med lektier? Nu havde jeres forældre jo ikke gået ret meget i skole. Så hvem skulle hjælpe jer med lektierne? Hvordan klarede I det? Ja, lektier, det var jo så det med det. Det måtte vi jo sådan set klare nogenlunde selv. Ja. Og det, som vi skulle læse os til, det måtte vi gå ned på biblioteket og læse om. Og nu havde jeg jo en god støtte i Axel, for han var rigtig dygtig til matematik. Og det var jo, hver gang jeg ikke kunne det, jeg skulle, så bankede jeg jo på døren og spurgte, om han ville hjælpe. Ja, det ville han også gerne, når jeg havde lært de formler. Så kunne jeg komme igen. Ja. Så jeg kom under en skrap herre dengang. Men mit dansk har jeg aldrig haft så svært ved. Jeg kan nogenlunde høre, hvordan ordene skal staves. Men altså, og så havde jeg min mor, og min mor hun var egentlig rimelig dygtig til dansk også. Selvom hun havde gået så lidt i skole, så kunne hun faktisk godt hjælpe jer. Ja. Ja. Min mor havde gået lidt mere i skole end far. Hun kom nemlig ud af tjene først, da hun var 14. Men hvordan fandt du ud af, Axel, at du skulle så i gymnasiet? Jamen, jeg havde egentlig ikke så... Det lyder lidt flot, men jeg havde faktisk ikke svært ved nogle af skolens fag. Nej, men derfor behøvede man jo ikke gå i gymnasiet. Nej, men jeg kunne godt lide at gå i skole. Ja. Vores skole var indrettet af dengang den såkaldte borgerskole, altså en folkeskoletype, hvor man så de fleste de fortsatte til de blev færdige med 7. klasse, så når de blev konfirmeret, så kom de ud og tjene eller gik i lære på det tidspunkt som 14-15-årige. Ja. Så var der imidlertid blevet oprettet et gymnasium, som også havde en mellemskoleafdeling. Og da jeg kom så frem til 5. klasse, og så rykkede du allerede derover. Ja, så søgte jeg derover. Man gik til optagelsesprøve, og så kom man i mellemskolen, og så gik jeg til 4 klasser. Efter 4 mellem skrev man så til eksamen, det gjorde jeg. Og så fik man realeksamen. Så kunne jeg gå på gymnasiet, men jeg havde en god kammerat, ham Knud Fynberg, jeg hjemme før, og han ville gerne have realeksamen, og så ville han gå i maskinlærer. Og så tænkte jeg kan jo også godt lige tage real med. Jeg havde dem ret i skolen, det må jeg erkende. Ja. Og så tog jeg realeksamen, og bagefter så gik jeg i gymnasiet og 3 år, og det sidste år, efter 2. Gymnasieklasse, der var jeg faktisk skoletræt. Så spurgte jeg, om jeg kunne slippe fri, og det fik jeg lov til dengang.
Det er nogle helt vanvittige forældre der, ja. Og så, jo, men det var, for min farmor kunne godt se, at nu, jeg var simpelthen træt af det, skoletræt. Ja. Det var efter også de her mange, det var også fordi jeg nok. Og så gik jeg ud et år, og det morsomme var, at meget hurtigt, så blev jeg faktisk vikar ned i Rødbyhavn på en lille skole dernede. Og, men jeg var også på et tidspunkt i en forretning. Der var en stor forretning i byen, som havde brug for sådan nogen, der kunne hjælpe til. Og det var, men netop fordi vi havde den regel hjemme hos vores morfar, at det var ikke kun at lege. Nej. Der var pligter. Ja. Og når han ikke ville gå i skole, fint nok, så skal du lave noget af det. Ja. Og men derfor blev han sendt ned og arbejdede hos en stor forretning, der hed Richard Bæk, som solgte tøj og metervarer. Men hvordan, Søren, kom du helt til Rødbyhavn? Altså, kunne man tage en bus? Eller? Nej, der var tog dernede til. Okay. Ja. Og så... de fleste gange, der cyklede jeg dernede. Der var ikke 20 kilometer dernede. Okay. Jamen, det var ingen sag. Jeg cyklede jo meget mere dengang. Og så da jeg vendte tilbage, så var jeg frisk igen, og så gik jeg ind på gymnasiet igen og tog en sådan hæderlig studentereksamen. Men altså, dine forældre, hvad synes de sådan, du skulle lave, når du blev voksen? Hvad havde de sådan tænkt sig? Havde de nogle forslag? Det skulle jeg selv finde ud af. Nå? Der var ingen tvang, eller man måtte være sin egen. Men I må have, altså... Din far havde ikke sådan en tanke om, det kunne være sjovt, hvis du skulle være glarmester. Jo, men det vidste han hurtigt, at det var ikke min interesse. Ja, okay. Men jeg kan jo lave de fleste glarmesterarbejder, både med at lave rammer og sætte glas i og skære glas. Jeg har stadigvæk de demanter, som det hed dengang, til at skære glas. Så, men i sommerferien for eksempel, der arbejder jeg også. Fars havde mange kunder blandt herregårdene. Jeg har pudset vinduer på flere herregårde, og ligesom jeg også pudset vinduer på det nye hospital, man byggede nede ved søen, og sådan nogle ting, fordi det var rimeligt, at man lavede noget. Men jeg tog jo også realeksamen, ligesom Axel gjorde, men så gik jeg ud og tog et år i huset, og så blev jeg barneplejerske, startede nede på Nysted Børnehjem, og var der nede et halvt år, så stak jeg mine fingre på en sikkerhedsnål, der havde været en våd babyblæ, og den gav mig en forfærdelig infektion, hvor jeg ikke måtte være i nærheden af børn- og fødevareforretninger et halvt år på grund af stafylokokker. Så opgav jeg min barneplejerske, fordi så skulle jeg starte forfra. Og så blev jeg frisør. Så det var så min. Men der var jeres far jo så død, så det fik han så ikke at se. Min far, han var død der, eller vores far var død. Axel startede jo inde i København og studerede jura. Men da far døde, så synes Axel ikke, at mor hun skulle stå med så mange store udgifter, når han skulle læse, og så sprang Axel. Det skal siges, at jeg havde sparet penge sammen hjemme efter studentereksamen. Derfor startede jeg sent. Der tog jeg et år som vikar på forskellige skoler i området. Og det kunne man godt, når man havde en studentereksamen. Jeg var både på Nakskov Gymnasium, og jeg var på, nu kan jeg ikke huske, en almindelig skole, og de penge, jeg betalte selvfølgelig en lille smule til mor, at vi boede jo hjemme hos hende, men alt det andet, det lagde vi til side, og så da jeg tog til København, der kunne jeg læse derinde næsten et år, indtil pengene var sluppet op. Og så derefter så begyndte jeg igen at arbejde som vikar inde i København for at tjene så meget og for at se om jeg kunne, om jeg kunne skaffe penge nok til endnu en studietid, så jeg kunne tage første del. Ja. Og det var ude på Nørrebro, hvor jeg var vikar der.
Og der pludselig så opdagede jeg, at jeg faktisk godt kunne lide at undervise nu mere voksen, ikke sandt? Og så sagde jeg til mig selv, jamen, det giver ikke meget at være skolelærer, men det er jo et godt arbejde. Men hvorfor flyttede du overhovedet til København? Altså det var for at læse jura. For ellers kunne du godt være blevet hjemme der. Jeg vil være jurist. Jeg synes, det var spændende med lov og arbejde. Men hvad synes jeres forældre om? Altså var det ikke ligesom langt væk at flytte dengang? Eller? Det var meget langt, men på den anden side, så havde man jo gode venner og gode familier, og mærkeligt nok, så havde vi en repræsentant for et glasfirma, der kom til Lolland, og hver eneste gang han kom, så spiste han hos os, og så spillede de bridge om aftenen. Og han tilbød, at Axel kunne bo hos ham, indtil han fandt et værelse. På den måde slap mor og far Axel til København, for så vidste de, at han var der i nogenlunde gode hænder, når han var inde hos Petersen. Men jeg boede der kun en måneds tid. Så sker der det, at det er stadigvæk, mens jeg læser jura, at jeg støder på en af mine studenterkammerater, som boede ude på Frederiksberg, og han var ved at være færdig med første del, og så fik jeg lov til at få hans værelse, for han fik nemlig plads på Regensen. Hvor fint. Ja. Så fik jeg et lækkert værelse på en vej, der hedder Mønstersvej, der ligger mellem Frederiksberg Allé og Gammel Kongevej. Ja. Og der blev jeg faktisk til, jeg var næsten færdig med uddannelsen. Jeg synes bare, når I fortæller om jeres barndom, altså den fremstår meget moderne, lige ud over det der med at lære at brodere og sådan noget der. Altså, jamen, far og mor,